satan. Jeg tror, jeg skal have fest. For helvede, jeg ringer sgu da bare til Peter. Nej, jeg ringer til Lars. Det er sgu da mig, der hedder Peter. For satan. Ja, hej Lars. Kommer du ikke lige hen til fest? Ja, perfekt. Jeg har det helt klart. Ja, og jeg har en rigtig god sang, du skal høre. Ja, bare, du banker bare på. Ikke også? Ej, vel, ja. Vi ses. Hov, for satan. Og så er han her snart. For satan. Jeg er allerede ankommet. Ja! Hej Lars. Hej Peter! Vil du se, hvad jeg har med? Hvad? Vi skal have fest i dag. Og Lexus! Chips og nogle kiks. Vi rugter lidt. Er det ikke prins? Jo, den har mange penge koste. Okay. Ja. Og jeg har en rigtig god sang. Du skal bare sidde der og høre. Skal vi kaste sten? Og så skal jeg danse. Ja. Så skal du høre den her gode sang. 3, 2, 1. Satan. Der peger folk mig altid ud. Der går jo sten, lidt lum med sit ekstra ben, lidt. Den dag, da jeg blev født ved Gud, der fik min far et chok. For blæen passede ikke, og så manglede der en sok. For jeg var født med et ekstra ben, og tro mig, om I vil. Men i starten, der var det svært at se, hvad det ben skulle bruges til. Mit navn er Sten, lidt lum. Med det ekstra ben, lidt lum. Jeg skal være med i din hjælpetid. Ja. I regn og slud, Du danser. Det er ikke til siden med. mig altid ud. Der går jo Sten, lidt lum. Med sit ekstra ben, Ja, for satan, du er god. Min barndom, den var rædselsfuld, men jeg skal ikke klage. For stangspring var Hvad med vi laver? skønt jeg sprang over Beatdance. Rigtig gangsterdans. Jeg starter. Så var jeg den stærke mand. Ej. For lige meget hvor var stærkt god. de andre løb, så var jeg altid et ben foran. Mit navn er Sten, lidt lum. Med det ekstra ben, Vi ikke spise? lidt lum. Jo. Jeg slukker lige sten. Ja, Der peger folk så slukker du lige der. Sådan der. Jamen, jeg har chipsene her, og cool. Nej, jamen her. Min mor, jeg har vist penge nok til at købe noget brik. Så kan vi hygge lidt. Med kiks? Ja. Nej, det er snyd. Jeg vil have... Ej. Du ramte det. Vis. Jeg tager en chips. En chips. Ja. En chips. En lille. Min tur til en kiks. Ja. Hold nu kæft, den er god. Ja. Oh. Men... Hvad er klokken? Jeg tror klokken er... Hvad? Jeg tror klokken er 1 om natten. Ja. Skulderen. Jeg sagde til mor, at jeg skulle til Roskilde Fest. Og hun blev rigtig stolt over mig. Men så tog jeg bare hjem hos Lars. Ja. Jeg har fået den nye PlayStation. Må du se? Er det... Sid der. Er det den nye? Er det den nye? Det er PlayStation 5. Er det PlayStation 8? Ja, det er min egen, det er PlayStation 5. Nu stopper du, ja. Det kan man. Er det PlayStation 7? Se, hvordan nogle gange, så har det lavet noget lyserød hernede. Så den der koster rigtig over 4 millioner nummer. Og 4 millioner penge. Ja. Vi kan sidde og spise chips. Stænker de der penge, kan ikke købe det ud. Smager godt. Købte du dem ikke i Fakta? Jo. De sagde den
var på tilbud, så jeg købte den kun for 100 kroner. Det er den også den nye onion. I den her er der løg i. Det er den nye onion chips, der er løg i den her. Luksus. Ja, for sådan Jeg tror også, der er vand i. Hvad? Og der er noget specielt med de her. Skal jeg sige, hvad det er? Hvor? De er lavet kartofler. Fordi de andre, de er bare Hvor sjovt. chips. Det er luksus. Nej, den er brun. Men lort. Brun chokoladlort. Den er god, den her ting. Prøv at. Ej, for helvede, mand. Jeg tror slet ikke, du kunne lide kartofler, mand. Jo. Så kan vi rundt, at vi er rigtig danskere. Ja. Min mor, hun har døbt mig, da jeg blev født. Jeg blev døbt i mayonnaise. Hvad blev du døbt i? Jeg blev døbt i ketchup. Men hvor er du heldig, mand. Skal vi lige spørge, om Karl kommer over? Jeg tror, jeg vil tage et billede af dig. Ja. Onion. Så skal vi opfinder vores egen mad. Ja. Se. Smil, Lars. Ja, pas på. Sådan der. Se, det er den nye. Onion kiks. 3, 2, 1. Luksus. Og vi tager selv lige et billede. Bum. Sæt dig ned, så skal jeg vise dig noget. Se, da jeg var 3 år, fik jeg en børneopsparing, og nu er jeg 15 år. Vil du se, hvor mange penge jeg fik ud af den? Ja. Så mange her. 30,5. Jeg kan købe en chips og en sodavand. En tiger. En Ja. tyver. Mm-hmm. Og en 60'er, mand. Du ved jo, jeg har lidt med svært med det der mærkesko, ikke? Men jeg tror jo på mine forældre med mærkesko. Så hun sagde til mig, hun har købt de nye Yeezys. Er det ikke fedt, de nye Yeezys? Oh my god, mand. Ja. Mor plejer at sige, at det er de bedste i hele verden. Det er Yeezys 350S, tror jeg. Ja, 5C. Og så har jeg også, ja. Er det ikke Everest? Jeg har også fundet den på Fyn. Hvad koster? Hvad hedder den? Den hedder Ananas. Jeg tror, den hedder Ananas. Ananas. Tror du ikke heller, det er Adidas? Det ved jeg ikke. Jamen, jeg tror, der hedder Ananas. Det er Ananas. Helt sikkert Ananas. Ja, du skulle hjem klokken 9, ikke også? Ja. Jamen, du skal hjem nu. Ja, du må gerne låne min mobil til i morgen. Er det sgu da ikke min mobil? Nej, det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke, nej. Kan jeg bare dele den? Jo. Det er sgu da en god idé. Ja, nu skal du hjem. Nej. Jeg ved godt, det er ikke rigtigt nu. Nej, Jeg skal sove nu. Jeg skal sove. Ja. Endelig slap jeg med det svin der. Jeg skal sgu ikke sove med. Jeg skal sidde og regne med mit kabel. Sådan. Vi ses, ikke også? Dit svin. Hej, velkommen, Jus. Nej, hvad fanden er det, du siger? Tak fordi I gad at se med på den her video. Mig og ham, det er vores kanal. Jeg håber, I gider subscribe, og ja, subscribe, like og kommenter på videoerne. Ja, så ses vi i næste video, ikke også? Ja, ikke også, Lars? Ja.